Postlytter. Postlytter. Hvem? Postlytter. Poul Slytter. Det er luksushobby, men det er stadigvæk, vi har stadigvæk den der den tanke omkring det. Det skal kun være, når vi selv har lyst. Og indimellem, så må vi så prøve at klare os selv. Og det gør Preben også. Tak skal I have, og god aften, og rigtig hjertelig velkommen. Håber, at I har det godt. Det har vi. Vi har glædet os meget til i aften, må vi sige, så... Det håber vi også, I har, så jeg vil bede om at sætte jer vel til rette i jeres stole og gøre jer klar til. Og lad lige være med at stå og sige lyde, når jeg står og siger noget, ikke? Og gør jer klar til, og hvad er der? Ja, publikum har selvfølgelig lagt mærke til det. Jeg har også lagt mærke til det. Mine to venner har ikke set det endnu. Jeg har ikke min guitar. Vi har et barn sammen, kan man sige. Linje 3 er sgu et barn. Og det har vi lavet sammen, og det vil vi godt pleje. Men vi ved også godt, hvordan den skal plejes. Vi må ikke overrende det. Vi skal være varsom med det, fordi det er som tyndt porcelæn. Jeg ved da virkelig ikke, hvor din guitar er. Hvorfor spørger du mig om det? Jeg spørger dig, fordi jeg har på fornemmelsen, at en eller anden her på scenen ved, hvor min guitar er. Hvad for en guitar? Vi er sådan feriekammerater, ikke? Vi holder jo ferie sammen en gang imellem. Altså i overført betydning, ikke? Fordi man kan jo ikke ligefrem sige, at det er at holde ferie og gå på scenen sammen hver aften, men vi har det så sjovt, når vi gør det. Tre mand høj og et orkester. 165 forestillinger på 2 år, set af 220.000 mennesker. Og kun fordi de tre engang sammen var elever på Aarhus Teater. Et eller andet sted, så er vi jo 3 skolebørn, ikke? Der er ligesom... Altså, det er jo det. Vi gør nar. Også når vi gør nar her. Jeg er heller ikke Voldborg og Thomas Uffe Ellemann Jensen og så videre. Så er det sådan lidt... Skal vi ikke lege, at jeg er Uffe Ellemann Jensen, ikke? Publikum leger I med? Kan I forestille jer? Ja, det er okay. Den er fin, ikke? Og så er det sådan et eller andet på skolemanér, sådan at gøre en lidt nar. Med et kærligt sving på. Vi har mig, der briller. Og alle mine vine, det bliver en sjov tur. Tag gasmasken på, vi skal på skovtur. Det bliver en sjov tur. Tag gasmasken på, vi skal på skovtur. Anders Preben og Thomas var elever på Aarhus Teater midt i 70'erne, og det var her Anders og Preben startede det, der senere blev til linje 3. Oprindeligt var der noget, der hed Barbershop Harmony, hvor Søren Pilmark, Asger Rea, Preben og Majsa Hunden, vi lavede sådan en kvartet, der bare skulle synge og lave lidt skæg. Og Søren Pilmark og jeg gik på hold sammen. Og Preben, han gik på et yngre hold på elevskolen. Og Søren og jeg, vi havde spillet alle
mulige værtshuse sønder sammen i Aarhus på klaver og guitar og, og fået bajer for det, ikke? Og havde det sket. Og vi var sådan nogen, der ikke kunne lade være med at tage ud og underholde. Der begyndte sådan at rode lidt der og sådan, ikke? Endnu et år er gået med sorg og glæde for... Det er den forkerte tale, de har givet mig. Min mand og jeg har været fantastisk fascineret af den hjertevarme modtagelse, vi har fået her på Casinostudiet i Aarhus. Det har været en oplevelse af dimensioner, som har glædet os og prins Henrik meget. Nu har Monir jo altid interesseret mig meget. Og derfor er det mig en stor glæde at se, at fire så søde, charmerende og hjertevarme mennesker i den grad har engageret sig i mands stemmeekvilibrisme. Jeg er stolt af at være substitut for den ene. Vi kommer jo viden om, og i forbindelse med folketingsvalget i februar, var vi kommet en tur til Struer, hvor vi blandt andet havde den fascinerende oplevelse at se et skilt, som vi først troede var en valgpropaganda-annonce for Fremskridtspartiet. I det, der nemlig stod skrevet, kast anker i Struer havn. Og så to år efter det Barbershop Harmony havde eksisteret, så skulle vi så tage noget op igen. Og det blev så linje 3, hvor Preben og jeg altså fandt sammen på det. Og fik Thomas med. Så vil vi gerne have lov til at præsentere et helt nyt talent inden for dansk showbiz. Det er nemlig sådan, at vi nogle gange får lov til at låne et af de allernyeste talenter, der lige er dukket op. Og vi har fået sådan et her i aften. Hans navn er Sune Hansen. Han er jo komi i Sønderdås Brugsforening og synger meget af den grund. Og jeg vil gerne bede jer om at tage vel imod Sune Hansen. Når jeg hører opera, giver det et gip. Og gid jeg dog bare var med. For hører jeg Georg Bizet, bliver knæene helt som chili. Jeg går rundt og drømmer om Wagner, Puccini og Mozart og ham Borodin. I drømmen bliver mit Hansen til Don Hantini. Men så vågner jeg op med et vin eller to eller tre. For jeg vil synge opera. Det passer godt til mig. Jeg vil synge opera. Tra-lo-la-lo-la-la-la. Ham Bela Bartok sagde til mig, den skulle være klar nok. Derfor så vil jeg synge opera, synge opera. Det var her på Jakobs Barbecue i Aarhus, at linje 3 i 1979 optrådte for første gang. Og vi sang, og vi sang, og vi sang. Og så pludselig var der sådan to sætninger, der var morsomme. Dem satte vi så ind imellem to sange. Og sidst så havde vi sådan et mindre program, som vi så tænkte, at vi skulle lige så godt lave for nogen, når vi alligevel ikke har andet at lave i sommerferien. Og så lavede vi det nede hos Jakob i Aarhus på hans loft. Et lille rum. Og jeg kunne sidde 50 mennesker, og vandet løb ned ad væggene. Og det blev vi sandelig godt belønnet for. Det var skam ikke så dumt. Hvad var det, I fik i løn? Vi fik en hel flaske rødvin og en bøf hver med tilbehør. Og så fik vi 300 kroner hver. Eller var det til deling? Jeg så dem, hvordan de har trænet, og jeg synes, det var helt fantastisk.
så begyndte jeg at tænke på, at måske vi skal have lidt sjovere tøj på, eller lidt pænere tøj på, sådan en tøj på, måske en slags uniform, eller hvad vil du kalde det? Og det har det gjort, så blev det endnu flottere at se på. Men stadigvæk var vi ikke helt sikre på. Så har vi gjort det, at jeg gemmet mig bag trappen hernede, og hver gang, når de var lige før, de skal slutte, så kaldte jeg på flere andre, som min bror eller andre, fordi jeg var bange for, at folk ikke er klappe nok. Og så lige så snart de skulle færdige, så skal vi springe op og råbe alle sammen, ekstra nummer, ekstra nummer. Vi vidste ikke, at det bliver rigtig sådan modtaget. Men det viser sig, at efter en eller to gange, det var meget unødvendigt. Folk begyndte selv at stå op og klappe. De sang jo helt pænt. Og hvad skal man sige, hvad var det, der gjorde, at de var gode på scenen? Ja, det var jo efter min mening både kombineret med deres show og deres musikalitet. Og så deres udstråling. Sidst, men ikke mindst. Og det, vi indleder med, det er sådan en slags kendingsmelodi, som vores arrangør Max Petersen har skrevet til os. Teksten har vi selv lavet. Hele det der arbejde med at kaste sig ud hver aften fra Timmy og Vibben, er, altså det forbereder vi meget mere, end vi gjorde. Fordi i gamle dage, hør om lige, i gamle dage, det er jo ikke mere end 10 år siden, når vi skulle lave et show, jamen så var vi jo slet ikke så forberedt, som vi var nu. Vi har lært sangene, men alt, hvad der skulle siges ind imellem, det var sådan noget, jamen, du tager lige introduktion til den, og du tager lige introduktion til den, og en gang imellem, så stod vi og blævrede i munden på hinanden, ikke? Og så kunne jeg ikke huske, når, er det nu din tur eller min tur? Og så var det sådan helt privat, Anders, nu er det altså dig, ikke? Men altså, der var der også en fabelagtig charme ved den der, man vidste egentlig aldrig helt, hvad der kom. Det er klart, det var en stor charme ved det. Mine damer og herrer, en meget stor western scene. Når de kom, så skulle de deres ting. Der var ikke noget med at skulle se at læse tekster eller sådan noget. Det de fik for, det kunne de. Sommeren 1980 blev det helt store gennembrud for Line 3, som både fik sin tv-dåb og berømmelsen, der fulgte med. Niels Hovgaard købte os så til at lave tre kvarters underholdning med vores eget show på Tropicana i Aarhus. Show for sjov. Og samtidig så satte han os på den opgave at være en slags gennemgående værter og lave en 10 minutter kvarter i det omrejsende tv i teltet, som var en direkte udsendelse. Og der fik vi vores tv-dåb, skal jeg hilse at sige, for direkte udsendelser, der er det jo altså, det er jo dit hoved på et fad. Du kan ikke lave om. Du kan ikke lige, ej stop, det går lige tilbage. Nej, stop. Den duer ikke. Det er jo her nu. Og der skal man bare være der. Og det gik slet ikke rigtig op for os, at vi fik nogle positive omtaler i aviserne, men det gik ikke rigtig op for os med de der 6 sommerudsendelser, lørdagsudsendelser. Hvor meget effekt det havde i Danmark, det fandt vi først ud af langt senere, at vi var på alles læber. Vi gik bare sådan, så begyndte vi, nå, nu skal vi skrive autografer, nå, jamen. Så gjorde vi det, men vi anede ikke, hvor meget det havde virket på folk. Nu vil vi gerne synge en sang. Det er en sang, der handler om kærlighed og forår. I det historien drejer sig om en ung mand og en ung kvinde, som elsker hinanden meget højt. Og pludselig en dag, så dør de begge to. Teksten siger, der hvor de blev begravet, groede der violer hele året rundt, fordi deres hjerter var fulde af forår. Vi vil gerne synge den a cappella.
Hvad vil vi synge den? A cappella. Hvad er det? Ja, det er et italiensk musikudtryk, som betyder noget i retning af flere stemme i sang uden orkestral ledsagelse. Nå, uden guitar. Italiensk? Ja, italiensk. Jeg synes, det lyder jysk. Ej, prøv. Gør a cappella. A cappella kartofler, for eksempel. Det var fuldstændig utroligt, fordi der havde man jo kun én tv-kanal. Sådan er det ikke i dag. Og det blev sendt en lørdag aften. Bang! Fra en dag til den anden, så kunne man altså simpelthen ikke gå nogen steder uden folk. Det var virkelig underligt. TV blev til turnéer, tingene tog fart, og Linje 3 blev et verdensnavn i Danmark. Cause you'll never grow old. People who are lonely can be old at 33. Don't let it happen to you. Don't let it happen to me. Be my life's companion and you never grow old. Det, der engang var tre mænd og en guitar, er i dag et stort show i fast samarbejde med Jan Glæsels orkester. Jeg kan derhjemme, midt om natten, vågne op. Bang! For satan, det er da sindssygt, det skal vi lave. Og næsten begynder at grine, og ikke kan lade være med at stå op og skrive det ned. Og det, ej, mand. Og jeg brænder for det, og jeg skriver nogle små ting ned, og kommer næste dag til de to andre. Du skal bare høre, for satan, ikke? Og så, hvis du så siger, så kan, på en eller anden måde, så, hvis vi gør sådan og sådan her, og så skal vi arbejde den hen i retning af. Og så når jeg kigger op, så sidder de to andre. Nå, skal vi ikke have noget kaffe, siger de så. Og så er jeg klar over, nø, det var nok ikke så god. Det. Og så skal man bare sige, ja, selvfølgelig var det en dårlig idé, skal man sige til sig selv. Det skal man kunne sige. Og hvis man ikke kan sige det, så kan man ikke være Linje 3'er. Når vi begynder med at arbejde, så er det jo ikke, at idéerne kommer jo ikke sprudlende sådan, og i løbet af 0,5, så er det hele skrevet ned, og så har man digtet en ny forestilling. Det kommer meget langsomt, og kommer meget i ryg. Og fordi vi prøver at være i meget god tid, når vi begynder at arbejde, så kan vi sige, jamen, hvordan skal vi arbejde i dag? Der er ingen af os, der er inspireret. Nej, men lad os mødes alligevel. Og så kan vi sætte os ned, og vi kan sidde og kigge på hinanden. Og der sker ikke en skid. Vi sidder der bare. Og lige pludselig så er der en, der kan sige, det bliver jo ikke rigtig til noget i dag. Nej, skal vi ikke spille Pisse Olsen? Jo, lad os gøre det. Så sætter vi os ned, og så spiller vi kort. Og så griner vi af det. Og pludselig kan der ske et eller andet. Velkommen til
Lykkedes udsendelse nummer 7017. Og vi lægger hårdt ud med en kategori fra kategorien. Og kategorien er ansvaret for min fine fejl. En hvad for en? Bare på specifikke træ. En hvad for en? Bare på specifikke træ. Det kan du lige viste det til mig? Bare på specifikke træ. Nå, 3-1. Og vi har tre kendte mennesker til at dreje på lykkehjulet i dag. Og den første, det er Claus Riskær Pedersen. Claus Riskær Pedersen, kom frem og drej på hjulet. Og desværre, Claus, du gik for lidt. De kan hver især tre vidt forskellige ting. Jeg ved ikke, hvordan man kan opdele det, som de udstråler i tre forskellige ting. Hvis man siger, der er tre elementære ting, man skal kunne for at få sådan et show op at stå, så er de besiddelse af en af de egenskaber hver. Og det er, når man blander de tre ting sammen, så er det som at blande nitro og glycerin. To uskadelige stoffer, når man blander dem sammen, så er det højeksplosivt. Det med gnisterne, det ser man ikke på scenen. Det diskuterer de enten ved en lydprøve, hvor de er jo super professionelle, når man tænker på, at vi tager rundt i hele landet og laver omkring 70-80 shows. Hver eneste dag kl. 18, jamen, så er der en lydprøve. Og så mange siger, det er jo ikke nødvendigt, hvorfor gør I det? Men de er super perfektionister, og derfor kan de også godt sådan stikke lidt til hinanden. Men jeg vil sige, de skændes aldrig rigtigt. Du calientas el sol, a quien la playa. Siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu cara, es tu pelo, son tus besos, me estremezco. Vi har altid, faktisk gerne vil synge noget på decideret et andet sprog end engelsk, fordi engelsk det gør alle, ikke? Og så har vi set nogen bruge netop det nummer. Quando calienta el sol en gang, som vi kunne huske, det var egentlig meget sjovt. Der, de lavede et eller andet med, så prøvede vi sådan at gendigte ind i hovedet, hvad var det egentlig? Og så begyndte vi at lege med det der med sproget, jamen det kunne være sjovt. Det var Anders en aften, der siger, jamen det kunne da være morsomt, hvis nu at vi lavede nogle replikker på spansk, som ikke handler om noget som helst, eller retter, som ikke passer sammen. Man laver en dialog, og det vil sige, at den ene siger til den anden, undskyld, hvor er stikket til skrivemaskinen? Det ved jeg ikke, men det regner. Du kan vel ikke låne mig nogle penge? Jo, hvis stuepigen ikke er gået. Altså sådan noget fuldstændig volapyk, ikke? Todos los personas aquí no comprendemos por qué no música. ¿Por qué no música? Si el Pepsi, ¿por qué no música? Por qué no crisis crasa? El Pepsi. Circulación, por favor. El Pepsi. Yo tengo un... Yo... Sleep. Mi nombre Tomás, mi habla. ¿Eh? Yo tengo, ¿comprende? Yo tengo una guitarra. Y la guitarra tiene música.
og tænkte nok, hvad så, Uffe Ellepelle, mand, din blære røv, hvad vil du nu sige? Intet linje 3 show uden en lang række parodier på de kendte. Men dem, det går ud over, hvad siger de? Hold op med at grine først, Poul Skov. Ja, han kan for det første noget med stemmen og mimikken. Og så laver han altså nogle tekster, der danser rundt om det, jeg jo går rundt og siger i det job, jeg nu har, men hvor han kan få det til at lyde endnu mere vanvittigt, end det er i virkeligheden. Og det kan være meget morsomt. Og det er endda på trods af, at jeg har fået en næse. Jeg har fået en næse, fordi jeg har udtalt, at Poul Nyrup Rasmussen er en middelmådig politiker. Jeg er da villig til at tage ordet politiker i mig igen. Vi har oplevet en gang. Alice og jeg var i Horsens. Og vi var ude at spise middag med en ven. Så kommer vi efter middagen tilbage til Bygholm Parkhotel, sætter os i baren, skal have en drink. Så går døren op ind til en sal. Og igen den dør, hører vi pludselig min stemme. Og jeg går hen og for at se, hvad det er, træder indenfor i salen. Og der sidder vel sådan 400 mennesker, der kan se mig. Men ham, der står på scenen, og det var Thomas Eje, der agerede mig, kunne ikke se mig. Så de 400 begyndte jo at grine og pifte og trampe. Og det gik først bagefter op for ham, hvad der egentlig var sket. For jeg hilste jo pænt på dem og gik igen. Ja, nu skal jeg jo ikke stå her og prale, men hjemme hos os, der hedder det ikke gå i seng. Der hedder det Alice i eventyrlandet. Jeg har selv strikket den. Jeg kan godt lide, at man laver grin med mig. Og der er der også mange ting, der er taget lige på kornet. Det der med Hector Pascal. Han holder billetsal her i landet til sine koncerter, og så er der virkelig en kø på indtil flere sekundmeter. Når de spiller inde i Københavns Idrætspark, så er der tryk på inden går til Københavns. Man kan forestille sig, at ligesom danner sig et højtryk ind over Københavns Idrætspark. Hvis man lige fortsætter, der er en koldfront, så bevæger sig hen over Azorerne, hen over Tyske Bugt. Ja, virkelig et højt tryk på indtil flere millibar. Hopla. Ja, nu hedder du ikke længere millibar. Nu hedder det Hector Pascal. Jeg ved ikke, om du er klar over. Jeg tror nok, ordet millibar gik man vist nok bort fra en, da man har set mig i nøgen. Jeg synes ikke, det er særlig sjovt at være offentlig, men jeg synes, det der, det er sjovt. Det er en sjov side af at være offentlig. Og så synes jeg også, at så er man noget, når der også bliver gjort grin. Det kan jeg godt lide. Pølsemanden sang. Pølsemanden sang. Pølsemanden sang. Pølsemanden sang. Og så sidde pludselig og føle sig serveret på sådan et fad, som man er strukket ud, så man rigtig kan se sig selv, og man kan se alle svaghederne og alt det der. Det vi her er vidne til, det er jo en overdådig gavmildhed, men er det egentlig noget, der ligger til os danskere? Første gang, da de lavede parodien i glassalen i Tivoli, da de havde premiere, det var vist sidste sommer, og det var betydeligt længere, og det blev også morsomt, at jeg var der, fordi han drønede jo rundt og kom hen til mig, og pludselig siger han, der sidder jeg jo. Og det synes vi da alle sammen, det var meget morsomt. I dag er dansk humor jo blevet fordærvet. Den er blevet grov. Den skal gå ud over de små i samfundet, mindretallene og dem, der er anderledes. En dansk vittighed i dag, den handler om en invalid, spastisk, evnesvag, negroid, jødisk, bøssetvær og et dametøj, der stammer, som møder en AIDS-smittet iransk, lesbisk, indremissionsk, sadomasochistisk, arbejdsløs socialdemokrat, der er kleptoman. En god parodi er på en eller anden måde solidarisk med sit offer.
gør selvfølgelig grin med offeret, det er meningen med parodien. Men der er en eller anden undertone af varme og af humor i det, som gør, at man føler sig i godt selskab, selvom man altså bliver parodieret. Vi må videre. Vi vil spørge om en ting til. Kender de den lille frække Frederik? Ja, det gør I. Kunne de så ikke bede ham om at køre ordentligt? Vi får nogle gange serveret på et sølvfad, ikke? Og herregud, om de kører lidt for stærkt, det er jo så mange andre, der gør, ikke? Men det ryger på forsiden hver gang. Og så er det jo godt, ikke? Fordi så kan mor jo lige få sagt et par sandheder til sine sønner der. At nu må det høre op. Hvordan reagerer Margrethe i sådan en situation? Jeg tror, hun går her og siger, kan jeg så lade være med at køre så stærkt? Altid. Jeg har sagt det, og så får vi. Og de har måske undret dem en smule over min påklædning. Dem har vi lånt af Jytte Hilden. Ja. Klæder skaber folk. Men ikke Jytte Hilden. Og det er skønt at være dronning. Hvis det lød enormt godt, det nummer, det kunne være sjovt at prøve, om man kunne spille det. Bare noget af det. Så ilede jeg ned og købte en kanonguitar til 1700 kroner. Og så plukkede jeg den ind i min forstærker derhjemme, og så sad jeg på at lytte mig til, hvad han gjorde. Og det gik sådan set meget godt. Så det tog heller ikke mere end et år at lære den solo der. Da det år var gået, og jeg sad og lyttede, det var fandme besværligt. Og så spille pladen frem og tilbage hele tiden. Og prøve at finde de der hurtige løb, man laver. Så fandt jeg hele baduljen på noder. Privat er Thomas, Anders og Preben lige så forskellige som på scenen. Men der er dog visse ligheder. Thomas er også fisk, så vi ryger sammen på nogle punkter. Ikke? Men Thomas er meget mere temperament, end jeg har. Og det er det, som jeg sagde før. Ikke? Det kan jeg godt misunde nogle gange, for han får det ud. Ikke? Og så er det sket. Ikke? Thomas er en kraftig fyr. Og han er meget i sin egen verden. Når man skal have et svar ud af ham, så skal man sørge for, at man er sikker på, at han hører efter. Det vil de sikkert også sige om mig. Men så har han en lidt sort eller barok form for humor. Anders er den mere fornuftige. Han siger garanteret det samme om mig. Han er egentlig den, der gerne vil bestemme. Han vil gerne have, der skal være orden i tingene, ikke? Og, blut, blut, blut. Og det vil jeg også. Så vi er nok lidt konkurrenter en gang imellem. Yeah! Det må I sgu undskylde! Han har en kedelig fortid som bankmand. Og det har vi måttet lide under længe. Det er tit Anders, der slår i bordet. Og det er udmærket, for det har Preben og jeg vanvittigt svært ved, at vi er fisk begge to. Preben, han har en stor hage, og så er han meget arkiverende. Et meget arkiverende menneske. Thomas, jeg vil pleje at sige, at han er født i hamsterens tegn. Han samler forråd. Sådan. Han kan godt lide at samle ind og filmprogrammer. Og jeg tror, han har en videosamling, så guderne må sig forbarme, altså. Han samler. Han elsker det. Preben er i hvert fald en meget, meget flink mand. Og
har utrolig mange bekendte rundt omkring. Hver gang vi kommer et eller andet sted, så kommer der nogen, som Preben har mødt på Kreta for en 5-6 år siden, og virkelig blevet meget gode venner med. De kommer altid at besøge os. Det er smadret hyggeligt. På første gang, vi optrådte sammen, Preben, der har jeg altid beundret mig meget for hans utrolig store evne til at afvæbne et publikum. Altså på at få folk til at føle sig trygge, når han talte til dem. Det var virkelig et talent, og jeg sugede til mig allerede dengang, fordi det er virkelig en god evne. Hele ugen alene. Ej, jeg gider ikke mere. Altså have en prøve, en prøve med de tre drenge, mig og de tre drenge sammen, hvor Thomas er. Jeg vil hellere tage op i min søns børnehave og læse historie for dem. Det vil næsten være nemmere. Altså, fordi man sidder midt i en prøve, og man sidder de tre, og de skal lære stemmer. Og så den der, Thomas, gider du lige lægge den der ketchup væk, fordi nu skal vi altså lige... Og så prøver man to takter til. Anders, skal du snakke i mobiltelefon lige nu? Det kan være svært. Men altså, Thomas er klovnen. Anders, han er sådan det der maskingevær med idéer, der spytter idéer ud. Nogle bedre end andre, men der kommer så mange, så der er rigeligt at sortere i. Preben, kan man sige, han er disciplinen. Han er den ud over mig, når vi prøver det. Jeg prøver nu lige at være samlet her. Og virkelig arbejder for at få det op at stå. Det gør de to andre selvfølgelig også. Men det kan godt tage lidt længere tid. Pludselig en dag begyndte vi at synge en afrikansk sang, og så ville de andre synge med, og det er også helt i orden. Og det er så blevet, det er de taget til sig. Det er ikke noget, jeg har trukket ned over hovedet på dem. Men det er blevet en lille tradition. Nu har vi nogle nye musikere, de har ikke helt lært det der endnu. Men vi har da sunget en skøn sang, hvor alle går med deres bagage om på hovedet. Jeg går så foran og synger min... Og så skal de synge... Det er skide godt, det er sådan en helt kor. Og der kom vi ud af en flyver i Roskilde Lufthavn kl. 2 om natten, og ind igennem havnekontoret, de der stakkels mennesker, der sidder. Og vi har altså kun én nære med. Et af sommerens højdepunkter var den store fødselsdagskoncert i Tivoli, hvor Linje 3 præsenterede et stort show med prominente gæster. Små folk i byen, hvad lille piger, hvad lille drenge, han tjener skøns i sin lille seng. Everybody! Når vi står der som 60-70 år, så skal vi nok få nogle lyde ud af os. Det kan vi ikke lade være med. Be my life's companion and you never grow old. I love you so much that you never grow old. When there's joy in living, you just never grow old. You've got to stay young, 'cause you'll never grow old.